Mød Lisa og Lars. Lisa og Lars står for at skulle holde årets julefrokost for deres firma. Selvom de har god tid til at planlægge julefrokosten, har de svært ved at komme i gang. Der er så mange ting, de skal have styr på. Hvor skal de bestille maden fra? Hvem skal med? Hvor finder de lokalerne? Og det er kun toppen af isbjerget af de ting, de skal have gjort. Det er her festen.dk kommer ind i billedet. Lisa og Lars sætter sig ned side om side med hver deres computer og begynder arbejdet. Først opretter de deres firmas julefrokost på festen.dk's gratis festplanlægger. De beslutter sig hurtigt for, at Lisa tager sig af alle de praktiske ting, som at bestille mad, finde lokaler og underholdning. Lars tager sig af alt, hvad der hedder gæster, invitationer og praktisk information. Normalt ville det være besværligt at have Lisas rolle, men ikke denne gang. Lisa behøver ikke engang forlade festen.dk eller sin computer for at få styr på det hele. Hun hopper let og elegant fra festplanlæggeren og over på festen.dk's markedsplads med et enkelt klik. Her finder Lisa hurtigt telefonnumrene på dem, der leverer det, hun skal bruge. Efter et par få telefonopkald har Lisa nogle gode tilbud på mad, underholdning og lokaler. Og hun har stadig tid til en kop kaffe samme eftermiddag. Lars har i mellemtiden fået lavet en hjemmeside til firmaets julefrokost, hvor alle kan gå ind og finde svar på deres praktiske spørgsmål. Du tror måske, at Lars er et teknisk geni, men det er han ikke. Han klikkede blot på hjemmeside i festplanlæggeren, udfyldte et par felter, og hjemmesiden var oppe. Nu slipper Lars for at besvare spørgsmål hele tiden. Han henviser blot folk til hjemmesiden, hvor de finder svar på det hele. Nu er det let at være Lars. Hjemmesiden svarer på spørgsmål fra Lars 24/7, og han kan let tilføje nyheder, billeder med mere, efterhånden der er brug for det. Det eneste Lars skal holde styr på nu, er hvem der vinder aftens håndboldkamp. Festen.dk samler inspiration, planlægning og tilbud til festen på ét sted. Det har gjort det nemmere for Lisa og Lars at holde fest. Og nu er det din tur til nemt at holde fest. Prøv at oprette din fest allerede nu.